연습생들은 막 아이가 그지 시그널 페스티벌 하고 있어요. Kom endelig ud og dans. For nu skal I danse tredansedanse.
Tak for i aften. Det var også de sidste toner for mig. Det er hyggepianisten.dk. Det var helt vildt fældig for jer. Jeg håber at se jer igen om 10 år til, at vi bliver vandbrødder, for der er meget nede. 10 år, det bliver vandbrødder. Så ses vi der. God påske, og tak for i aften.